kunne godt være der. Altså. Ja, det kunne det faktisk gøre. Ja, der er måske ikke så meget at bøvle om der. Nej. Jeg synes ikke, jeg sådan slikket røv. Nej, Det var måske mere nej. ny, ikke, der gik Jo, det er faktisk rigtigt nok. klappede ham lidt. Ja, og hvis han var syg og sådan. Strømberg, jeg har det sgu ikke lige så godt i dag. Ikke? Kan du ikke lige komme hen med noget kage til mig? Ja. Så put lidt med mig og sådan noget. Ja, sgu. Han står lidt mellem dig og ny, faktisk. Vil jeg sige. Jeg er altså mest på ny der. Men Er du det? Jamen, så den tager vi sgu. Så siger vi sgu ny. Kennis. Dennis. Det er jo selvfølgelig hans egen søn. Ja, Dennis jo, altså. Biologisk. Nej, ikke helt. Ja, det ved jeg så Nej. faktisk ikke om. Det tror jeg faktisk ikke, det er. Nej, Men, måske ikke. men ja, de ses jo privat jo. Jo, det gør det. Har været i Sunny Beach sammen faktisk, tror jeg også. Jeg tror faktisk, det er I, godt i forhold. sommer. Hvor Dennis gerne vil lære at score lidt, ikke? Kom så hjem med Nina, så jeg ved ikke, hvor stor en succes det var. Men altså, jeg tror, de havde en god tur. Turen må da have forhåbentlig været god. Ja. Men ja, det er helt klart, Ja. Dennis gør det. Ja. Faktisk, den er svær. Ja. Det kunne godt være en Mikkel Mue måske. Hvis han fik et eller andet anfald derinde, eller sådan noget. Ja, det Han har det jo med lige pludselig at se rødt, ikke? Sådan en choktilstand, han lige pludselig kommer i, og så Ja. går han bare helt amok måske. Ja, det må faktisk godt være en move, hvis han fik et anfald. Men man kunne godt se en move for et anfald. Altså nogen vil måske pege på mig jo, Ja, dengang jo, hvor jeg var rimelig Var- kort. ja, du Jeg var var skaldet. skaldet jo. det var sgu lidt sjovt. Er du bare skaldet, eller hvad? Tempo også, Ja. specielt over, ikke? Jo. Ja. Sådan en disco-kugle, han har rundt med, kan man sige. Sådan Dennis, jo. Den der heste. Ja, måske Nordster. Kan ikke huske, han havde den der måden der. Ej, jeg er månen, men jeg vil faktisk sige Dennis. Dennis hestehale. Ja. Det var ikke, altså, Jeg kunne godt lide det var bare sådan en hest, der galopperede rundt på banen. Altså, Skal jeg tage så tager Dennis den. det Dennis, vil han jeg sige, tager det er Dennis. Så jeg kunne måske tage en af rollerne. Så tager han måske en anden. Jeg vil ikke presse mig selv på. Nej, men umiddelbart så de mest kreative midtbanespillere må være Rev og Tan. Jeg ved ikke, om I har noget input ellers til det. Det vil jeg sige i hvert fald. Altså, jeg vil sige, at Tan blev degraderet til Ja, ja, ja. andet, ikke? Ja, Så jeg ved ikke mere, om han er en Sergio Roberto. ja, det kunne man faktisk også godt. Ja, Eller en det er Barton svært, eller noget. Vi var jo egentlig ikke et særligt teknisk hold, Nej. altså 11 tons er der bare. Og sådan lidt fysik. Ja, altså Ja, par på Det er jo Hulk. 90 kilo, ikke? 61 høj, det er jo Uhyggeligt. sætter lidt standarden, ikke? Så ja. Men umiddelbart så vil jeg sige, udover at han blev degraderet til anholdet, så er det måske dig og Tan, der render med det. Ja, det ville nok være lettere at snakke, hvis man snakkede John Terry Ja. eller nogle andre tonser, ikke? Jo. Det ville være lidt lettere at finde. I starten, der kunne det måske have været de boer. Jeg blev i hvert fald lidt overvældet over hans væremåde i hvert fald. Ja, men vender sig til det. Ja. Ja. Jeg vil sige, altså, jeg har da gået og frygtet Boas det meste af året. Men ved jo, at ja, altså han kan jo dræbe en kanin på 12 forskellige måder, så hvorfor skulle han ikke også kunne... Drænende. Ja, altså man ved ikke, hvad han kan finde på. Og hvis man klapper med røven, ikke, så fræner man slå ind i hjældet også, ikke? Ja, jo, Så altså, er man bare der. Okay. man var der lidt bange, når det var weekend, og man ved, han lå alene henne i gul hus, og Og man kom lidt for tæt på ham. du tænkte, det er skumle planer. Men ellers er der også en Tanjo, han har jo vist sig... Ja, for fanden Tan, mand. Han kaster jo med golfkugler og slår vennerne og bang fik en på hovedet i sin tid. Og Ja, Axel, ikke? Axel får bare en anden får albuen, ikke? Ja, den er faktisk også god. Ja, ham skal man sgu ikke fuck med.
Altså, jeg ved sgu ikke, men jeg er nok mest på tanden, faktisk. Ja, det er faktisk også efter det, vi har oplevet. Fordi, ja. Jeg er sgu lidt syg nu. Ja, det er. Vi tager tanden der. Ja, det gør barn uden tvivl. Det kan der ikke nogen tvivl om. Lige først et bad, så lige bøntøren der, og lige lidt Voxio sprayen der, og også lidt... Men han stod op kl. 5 om morgenen, ikke? Fordi han skulle nå i bad, og... Ja, han skulle jo allerede mod kl. 8, jo. Ja. Ja. Så der var også tit, han kom for sent, ikke? Ja. Noget heller ikke at få morgenmad og sådan noget, Nej. fordi det tog simpelthen så lang tid. Og den var helt klart ligge på bar. Ja, men det var faktisk chokerende, Ja. så lang tid han brugte på det. Overvældende. Kunne godt blive lidt bange for ham. Altså, det var lidt bøse. Ja, det var det. Mm. Ja, det var sgu lidt bøse. Men det var Og pigerne kom ned for at låne glattejern og hårdtørre, ikke? Altså. Ja, den ligger Men på der bar. er jo alle produkter. Så. Ja, det må være bare. Ja. Ja, der er igen også mange, ikke? Altså, Ja. Det er jo smag og behag, jo. Men. ja. Men det er jo folk uden, altså, ingen sans for stilen med dem. Altså, jeg kunne også selv godt tage den. Men nogen vil jo mene, det var god stil, jeg havde. Ja, Pussy t-shirten. Ja, Blandt blandt andet. andet. Det var en, Ja. men ja, Jeg er så nødt til at vælge en, altså. jeg ved ikke, hvem det... Altså, tænker jeg Tang igen, altså. Også en speciel stil, Ja. ikke? Man havde valgt jo årets stil, Ja, kan man det- sige, så... Jeg ved ikke, om man kunne nominere Smoothie også. Jeg kan i hvert fald huske Ja. en aften, hvor han havde en kjole på. Ja, Jeg synes, var meget flot. det er han jo, altså... Han er jo blevet drillet en del, kan man sige. Ja. Jeg ved ikke, om han nogensinde har opdaget det. Nej, jeg tror ikke, han fatter det der. Jeg tror også, han har grinet lidt af sig selv, uden at vide det nogle gange. Men jeg husker godt natkjolen der. Ja. Så det er Smoothie. Det er Ja, det må være spooky.